Hanke, og jeg er business owner i Forever. Og hvorfor Forever tiltaler mig, er fordi, at jeg ønsker en ekstra indkomst, personlig udvikling og bedre helse. Jeg arbejder som lægesekretær, men jeg bygger samtidig min drøm. Min egen forretning i min fritid. Jeg arbejder nogle timer om ugen og bygger min drøm. Men nu skal du lytte til en forretningspræsentation, som ligger helt ret i tiden. For Forever ekspanderer kraftigt, og vi søger flere nye positive kolleger. Så lyt med på, hvad Forever kan give dig. Først af alt vil jeg takke dig, fordi du tager tid til at se på den her film. Enten har du fået filmen af mig, eller af en kollega til mig. Vi arbejder i et verdensledende helsefirma, og hjælper firmaet med at ekspandere på det lokale og nationale, og endda globale marked, og det bliver vi rigtig godt betalt for. Men lige nu ekspanderer firmaet rigtig kraftigt, og vi søger nye kolleger. Vi søger dig. Er du positiv og synes du er mennesker, så skal du helt sikkert se med her. For vi søger seriøse personer, som ønsker en ekstra indkomst, nye udfordringer, en forandring, enten som en fritidsinteresse, deltid, heltid, eller måske en helt ny karriere. Så lyt med og hør, hvad vi kan tilbyde dig. Min baggrund er en helt anden. Jeg har ikke arbejdet med salg tidligere, men da jeg hørte forretningspræsentationen for første gang, ligesom du gør nu, så fornemmede jeg hurtigt, at hvem som helst, uanset baggrund, kan blive en del af Forever. Min familie er mit personlige hvorfor, og hvorfor jeg begyndte med at arbejde med Forever. For det er det her med frihed, at være sin egen chef, at selv at kunne bestemme, hvornår jeg arbejder, og hvor meget jeg vil tjene, og at tilrettelægge min egen tid. Det betyder rigtig meget for mig. At arbejde med Forever og dagligt møde andre mennesker, som man kan anbefale produkter til, og også anbefale en helt risikofri forretningsmulighed, gør mig rigtig glad, da jeg ved, at det gør en forskel i andre menneskers liv. Og at kunne bestemme sin egen arbejdstid og vælge sine egne kolleger og udvikle sig sammen, det gør mig rig. Men det er skønt at kunne styre sin egen tid, specielt når man er mor. Jeg er taknemmelig over, at hvem som helst kan få del i Forevers mulighed og gøre noget ved det og få en ekstra indkomst. Så følg med mig i præsentationen og se, hvad Forever kan gøre for dig. Hvad er firmaet Forever? Jo, firmaet blev grundlagt i 1978 i USA, og firmaet er unikt, da det er helt skyldfrit og privatejet, men mest af alt, at det er skyldfrit. I dag findes vi i alle verdensdele, i mere end 150 lande, og vi er mere end 10 millioner kolleger rundt om i hele verden. Og Forever tilbyder også forhandlere at bygge globale virksomheder. For hvis du kender nogen i et andet land, måske har du familie i et andet land, så kan du nemt sælge produkter og skabe et salgsnetværk den vej. Frem for alt, så er det enkelt og helt omkostningsfrit at starte op som forhandler i Forever. Men gå gerne ind på www.discoverforever.com for at læse mere om hovedkontoret. Men Forever kom til Skandinavien i 1998. Og her på billedet ser du vores flotte hovedkontor, som hedder Villa Korndal, men vi kalder det for Slottet. Og her på Slottet sidder der 50 personer, som hjælper dig som forhandler med at få succes. Vi har en stor marketingsafdeling, som laver nye produktkataloger, salgskampagner, kundeplejeprogrammer og distributørservice. Og så er der vores økonomiafdeling, ikke mindst, som udbetaler vores bonus hver den 15. i måneden. Og i de år, vi har været aktive på markedet i Skandinavien, har vi fået mange fine udmærkelser, blandt andet AAA-rangering igennem de sidste 10 års tid. Og det viser den højeste kreditværdighed. Vi har en tilvækst lige nu på 50% i Skandinavien, og vi går mod et milliardfirma. Vi er et miljøvenligt firma, og vi arbejder også med velgørenhed. Og gå gerne ind på Forever Giving og se, hvad Forever gør af velgørenhed. Men hvad kommer det af, at vi vækster, som vi gør? Fra starten af er Forever løbende vokset globalt.
Og årsagen er den grønne gode plante, altså den grønne aloe vera plante. Og Forever er verdensledende inden for aloe vera. Her står vi for højeste kvalitet med egne plantager i Mexico, Arizona og den Dominikanske Republik. Og vi har selv helt kontrol fra plante til produkt. Det, som gør os verdensledende, er vores unikke stabiliseringsproces. Altså at bladet stabiliseres og holder sin næring og kraft. Så vi benytter friskpresset, økologisk og nyhøstet aloe vera. Og det er mange af vores produkter baseret på. Vores aloe vera gelé har fået mange certificeringer, og de er ikke dyretestet. Men Forever sortiment er bredt. Her kan du finde ca. 250 forskellige produkter. Så her finder du faktisk alt, du behøver. Måske bruger du 10, 15, 20 forskellige produkter hver dag. Og her kan du få dem til den højeste kvalitet. Vi har alt, hvad familien behøver. Både hvad gælder helse, hud og hårpleje. Vi har luksuriøse produkter til hudpleje, og vores make-up er af højeste kvalitet. Flawless by Sonja. Og det gode er, at vores produkter ikke er dyretestede. Vi har mange tilskud, blandt andet er vi store inden for biprodukter, med bipollen og bidronningegelé og bipropolis. Men noget, som har taget Danmark med storm, er blandt andet vores fitnesspakkeløsninger, som har været på markedet i blandt andet England i længere tid, og også der virkelig har været store sælgere der. Og her har vi et stort marked, med det allerbedste, som virkelig er kvalitet af vores 90-dages kundegaranti. Det betyder, at alle kunder får 90 dage til at prøve produkterne af. Er man ikke tilfreds som kunde, så får man alle pengene tilbage uden diskussion. Og det betyder, at vi kun har tilfredse kunder. For den 1-2 promille, som ikke er tilfreds med produkterne, får pengene igen. Og så har vi kun tilfredse kunder. Og det er også skønt for os forhandlere, at vi har den her garanti. For det gør os trygge, både som kunde, men også som forhandler. Kunden kan købe vores produkter på 3 forskellige måder. Man kan 1. handle produkter hos en forhandler til en fast pris. Man kan 2. blive vært eller værtinde og få gratis produkter som tak for værtindehjælpen. Eller også kan man 3. starte op som business owner, altså som en uafhængig forhandler. Og det er det, vi skal snakke videre om nu. Vores forretningsidé blev bygget af Rex Morgen. Han havde en stor, stærk vision. Han ønskede at forbedre helsen for mennesker på en naturlig måde. Samtidig havde han et ønske om, at alle mennesker skulle have chancen for en bedre indkomst, personlig udvikling og at kunne starte et firma helt risikofrit ved at sprede Forevers produkter, så alle uanset baggrund er velkommen til at blive forhandler, blot man er fyldt 18 år. Så hvad er et rigere liv for dig? Det er måske det, at du selv kan bestemme over din tid og over, hvad man vil lave. Personlig udvikling, flere penge, altså en ekstra indkomst. Eller måske er det at være et forbillede. Men firmaets fokus er altid, hvad der er bedst for os forhandlere. Vi distribuerer vores produkter gennem network marketing. Det er vores forretningsmodel. Og når man sammenligner almindelig salg med team marketing, så ser du alle mellemled her. En almindelig vare, eksempelvis noget, som du kan købe i butikken, har normalvis 6-7 mellemled, inden du kan købe det i butikken. Der er reklameomkostninger, lokale-leje, personaleomkostninger. Og når man tager team marketing og Forever, så er det også forhandlere, som køber det af Forever. Og så sælger vi det videre, og på den måde, som vi ønsker at sælge det på. Og allerede der når det ud til slutkunden. Vi er ikke ansat af Forever, og derfor findes der heller ikke nogen krav for os. Vi vælger selv det hele, og det kalder man team marketing, MLM eller personlig salg. Og personlig salg her i Danmark er blevet et erhverv. Cirka 120.000 mennesker er involveret i direkte handel, som det også hedder her i Danmark, og omsætningen er cirka 3 milliarder. Og vi er 24.000, som arbejder heltid med personlig salg. Og måske kender du for eksempel online-salg som Pom Deluxe eller Tupperware. Så det er et erhverv at være stolt af, og
nemt, da du har kontoret foran dig via computeren. En forretningsmulighed i tiden. Hvad findes der af fordele ved network marketing? Ja, fordelene er mange. Og som nummer 1, så behøver du ikke at kunne det her, inden du starter op. Man kan kalde sig en form for lærling, når du starter. Det er din sponsor og din vejleder, som lærer dig, hvordan du skal gøre det. Nogen, som har gjort det her før i mange år. Og du er din egen chef, og det er dig, som bestemmer, hvor meget du vil arbejde. Vil du arbejde nogle timer per uge, deltid eller fuldtid? Du bestemmer. Du har store karriere- og indtægtsmuligheder, og der findes intet luft. Og hvis du er flittig og bygger et stort team op, så får du virkelig også, hvad du er værd. Karrieremulighederne er store, og det er derudover også en rejse inden for personlig udvikling. Alle du møder lærer dig noget nyt. Her har vi 2 kendte forretningsprofiler. 2 store entreprenører. Robert Kiyosaki og Donald Trump. De tilsammen med Bill Gates og Bill Clinton anbefaler network marketing. De fortæller også om her, at der er en virkelig god fremtid, eftersom der ikke findes nogen økonomisk risiko. Og verden den forandres. Vi skal alle sammen tænke på fremtiden og have et større personligt ansvar, hvis vi tænker blandt andet på pensionen. Hvordan skal den række resten af alderdommen? Og som du ser, er vi 90 millioner, som arbejder med network marketing i verden, og 150.000 kommer til hver uge. Men hvilken branche arbejder vi i? Ja, vi arbejder i den helt rigtige branche, i helsebranchen. Her ser du markedspotentialet. Det er helt enormt med omsætning i dag. Og kender du nogen, som ikke selv vil tage ansvar og tænke på helse? Og som ikke vil satse på helse nu? Det gør jeg ikke. For alle vil passe på sig selv og tage et ansvar og tænke på helsen. Og det er blandt andet for at kunne orke mere, også for at holde sig rask så længe som muligt. Også absolut for at leve et langt liv. Og så er det for at kunne klare at arbejde til en høj alder. Så helsebranchen den rykker, og Forevers produkter de behøves på markedet. Der er indtil videre kun skrabet på ydersiden. Hvad har du så af muligheder? Jo, Forever Business Owner, forhandler af Forever. Jeg skal her fortælle dig om de 4 grundprincipper. Jeg begynder med at fortælle, at du har grossistpris fra dag 1. Og jeg skal snart fortælle dig, hvad grossistpris er. Og der findes ingen forpligtelser eller krav. Det er dig, der bestemmer, og du er din egen chef. Du bestemmer, hvilke produkter du vil tage i din butik, og i hvilken kvantitet og hvor ofte. Det koster ikke noget at blive din egen Forever Business Owner. Forever tager ikke nogen startafgift, ingen månedsafgift, ingen årsafgift. Det koster ingenting. Kan du huske, at kunden har 90 dages kundetilfredshedsgaranti? Som forhandler har du hele 365 dages tilbagekøbsgaranti. Og det vil sige, at hvis du fortryder dit forhandlernummer, så køber Forever alle dine varer retur, hvis de ikke er åbnet, og de tilbagebetaler dig med 90% af købsprisen. Så der findes ingen risiko, ingen som helst økonomisk risiko for at gå personlig konkurs. Og der er ingen økonomisk risiko at blive forhandler, tværtimod. Så kan jeg bare sige, at du kommer til at tjene penge. Og det kræver ikke momsregistrering at blive forhandler. Og hvis vi skal gå tilbage til grossistpris, så er det sådan, at første gang du handler, så får du 15% i indkøbsrabat. Og hvis vi tager flagskibet, vores skuledunk som eksempel, så koster den 254 for kunden. Du køber den som forhandler ind til 205 kroner, så du tjener 49 kroner per dunk på din første dunk. Den bedste måde at starte, det er at begynde med en boks. En kom i gang boks. Det er ikke noget krav, for der er ingen krav eller forpligtelser. Men her er Forever gået ind og givet lidt ekstra gratis litteratur, som plastikposer, kvitteringer, kuglepinde osv., som får dig som forhandler til at blive en seriøs og professionel forhandler.
Så her har vi forskellige kom i gang bokse. Og når du har købt produkter for 4.000 kroner, for eksempel en kom i gang boks, som koster 4.000, eller også når du har handlet for 4.000 kroner af produkter, som selv går for altid. Nu kan du aldrig komme tilbage til 15% indkøbsrabat. Men nu har du 30% indkøbsrabat. Så i stedet for at købe dunken ind til 205, så køber du den nu til 169. Det vil sige, at du sparer 85 kroner direkte. Dertil får du en bonus på 5% af udsalgsprisen, det vil sige 12 kroner. Og lægger du 85 sammen med 12, så bliver det 97. Og den her bonus bliver sat ind på den bankkonto, du har opgivet ved registrering. Hver den 15. i måneden efter indkøb. Som Forever Business Owner har du 3 muligheder. Du kan blive din egen kunde og købe billigere produkter hjem. Køb produkter hjem til dig selv og din familie til en fast indkøbspris. 2. Du kan vælge at rekommendere, altså anbefale produkterne til andre. Jeg har fortalt dig om 15% indkøbsrabat, og jeg har fortalt om 35% indkøbsrabat. Men som du ser, så kan du komme helt op procent i indkøbsrabat. Og det kommer du til at se her i præsentationen. Og snakker vi salgsmarginal, hvis du for eksempel er indkøber, så vil du gerne se marginalen. Så ser det sådan ud. Så kan du også vælge at anbefale Forever. At anbefale denne her forretningsmulighed, som er helt op i tiden, til mennesker med den rette attitude. Og så har du mulighed for at udvikle dig til leder. For det første er det din attitude, som er afgørende. Hvis man ikke kan lide, skal man heller ikke åbne en butik. For det handler om at tage kontakt med andre mennesker og vise, at du findes. Så bliv din egen bedste kunde, for så kan du bedre anbefale produkterne med hjertet. Og salg, her har du indkomst nummer 1. Og hvordan du vælger at anbefale produkterne, det vælger du helt selv. Spontansalg og lyt til, hvad andre siger omkring dig. For eksempel, jeg er så træt, eller min hud er så tør og irriteret, eller jeg vil bare gerne i bedre form. Her skal du tænke spontansalg, og her har vi meget at gøre. Temaaften, hvis du vil, så inviterer du nogle veninder eller kolleger hjem og laver en aftale med en værtinde. For det er en meget effektiv måde at nå ud med information. Og her finder du altid kunder eller nye kolleger på en hyggelig måde. Og arbejde med julegaveservice eller frokostmøder. Du kan også vælge at udlåne en sød boks med cremer og produkter med hudpleje. Lave til jul juletemaer og hårpleje-temaer. Og så skal du bestemt ikke glemme at arbejde med sociale medier, Facebook og Instagram. Her er der et virkelig stort potentiale for salg, og ikke mindst at få mange nye kontakter. Fordi du kan komme ud til virkelig mange med dit budskab. Om det er produktsalg eller om du søger nye kolleger, så er det et rigtig godt medie. Og så får du din egen webshop og hjemmeside af Forever, som du blot skal slutdesigne, altså gøre personligt med din historie og dit hvorfor og et billede af dig selv. Nu har du kunder, og det handler om at tage hånd om dine kunder. For det gælder om, at de kommer igen til dig, og her får du professionel hjælp af Forever. Du får din egen hjemmeside, som du slutdesigner og sætter et personligt præg på, som jeg lige sagde. Og vælger, hvilke produkter du vil have med. Hver måned sender Forever et kundebrev ud til dine kunder, som du har skrevet ind i dit kundeplejeprogram. Og her får kunderne en mail med et helsebrev sammen med en information om månedens produkt fra dig, som du efterfølgende kan følge op på. Kundeplejeprogrammet er et rigtig og meget vel gennemarbejdet program, hvor du kan få hjælp med professionel service. Forever-magasinet er et magasin, som udkommer hver 3. måned, som skriver om helse og vores produkter. Og så skal du ikke glemme vores 90-dages kundetilfredshedsgaranti. Så hvis du vil, kan du vælge at anbefale Forever videre.
Enten er det dine kunder, som synes godt om produkterne, og måske så godt, at de også gerne vil købe produkter ind billigere, og samtidig anbefale dem videre til andre. Eller også møder du andre mennesker, som bliver interesseret i at anbefale Forever, og samtidig nysgerrig på, hvad du laver, og som gerne vil arbejde sammen med dig. Når du anbefaler Forever, så får du en engangsudbetaling af Forever. For egentlig så mister du jo en kunde. I stedet for at kunden handler produkter af dig, så handler kunden produkter direkte hos Forever. Men da det er dig, som har hjulpet Forever med at ekspandere med en ny business owner, så giver Forever dig en bonus, en engangsudbetaling som tak for hjælpen. Og den bonus er mellem 800 og 1500 kroner. Den tredje indkomst, og her findes der intet loft. Her er det dig, som udvikler teamet. Og jeg skal vise dig nærmere, hvordan det går til. I mange firmaer så er der en teamleder, som får lidt ekstra i løn hver måned som tak for at være leder. Her får du også en tak fra Forever for at du uddanner og inspirerer dine kolleger. Og Forever gør det ikke selv. Det er os som vejledere og ledere, som uddanner hinanden. Og sådan her kan du opbygge en royalty-lignende indkomst. Se her, det er dig. Du arbejder 10 timer om ugen på at tage kontakt til kunder, salg og tage hånd om dine kunder. Men så finder du 3 personer, som vil arbejde sammen med dig. Og så får du nu vejlederbonus for 3 personer. Nu hjælper du disse 3 personer med at arbejde med hele hjulet, præcis som dig. Kontakt, sælge produkter, kundepleje og anbefale Forever. Her er det den person, som får 3 vejlederbonusser, og ikke dig. Og her får den her person 3 vejlederbonusser, og ikke dig. Så nu har hele teamet arbejdet 130 timer. Men den, som tjener flest penge, er måske den her person, for han har måske butikken mere åben end dig, og får derfor en større handelsgevinst end dig, og han er måske også den, som ekspanderer og bygger et større netværk. Så det er virkelig retfærdigt, at den, som laver mest, også får mest betalt. Vi har en retfærdig karrierestige, en rigtig retvisende karrierestige, og alle pladser er ledige, og jeg kan forestille mig, at nu hvor du ser den første gang, så er den lidt uoverskuelig. Men her er en ny forhandler, som får 15% indkøbsrabat. Her har du købt en kasse og blevet assistant supervisor med 15% rabat. Og du har købt ind for 4.000 kroner, og så har du nu 30% i indkøbsrabat og 5% i bonus. Men jeg tænker at fortælle om en supervisor nu. Et indkomsteksempel for en supervisor. Her er du, og du har 20 kunder. Og som supervisor får du 30% i indkøbsrabat og 8% i bonus. Og de her 20 kunder, de køber hver for 500 om måneden af dig, hvilket giver 10.000 i omsætning. Og da du får 38% indkøbsrabat og bonus, giver det 3.800 per måned. Så har du hjulpet 3 kolleger i gang, Anna og Peter og Linda, og som tak for det, at du har hjulpet teamet med at ekspandere, så får du 3% af deres omsætning, og det bliver 1.120 kroner. Og lægger man 3.800 sammen med 1.120, så har man 4.970 om måneden, som du kan gange med 12, og så er årsindkomsten 59.640. Så hvad vil du gøre med næsten 60.000 ekstra om året? Nogle vælger en ekstra udenlandsrejse med hele familien. Nogle køber en bil, måske deres første nye bil. Prøv at spørge dig selv om, hvad du kunne tænke dig. Og som supervisor får du nu 1.000 kroner hver gang du hjælper en ny forhandler i gang. Men nu vil du klatre videre i den her karrierestige, og hvordan ser indkomsteksemplet ud som manager? Jeg vil vise dig, hvordan indkomstmulighederne er her. Nu er man ca. 15-20 kolleger i teamet, og hvis vi først kigger på fortjeneste, så har du her 48% i indkøbsrabat, i stedet for 38%. Så nu får du i stedet 4.800 for denne omsætning på 10.000 kroner. Her ser du, at du har et team, en søster, en veninde, og måske frisøren, som har vækstet stort her, og som selv er en stærk supervisor.
Men hvis man kigger på, hvad en manager i gennemsnit har i teambonus, så er det ca. 15-20.000 kroner om måneden. Og vejlederbonus som manager, når du hjælper en ny i gang, er 1.800 kroner. Så årsindkomsten er begyndt at blive rigtig stor. Den er ca. 180-200.000 kroner. Hvad vil man gøre med Forever er forskelligt op til dig. Nogle køber produkter ind til sig selv og familien, og andre anbefaler produkter. Måske har 2-3 kunder sådan, at eget forbrug er gratis. For sælger du 2 dunke, så er din egen dunk gratis, da du tjener 100 kroner cirka per dunk. Andre vil hoppe videre på karrierestigen og få en royalty-lignende indkomst. Og der findes intet loft. Og hvor mange er der, som vil videre? Jeg vil gerne. Når du er blevet manager, så får du virkelig mange forskellige muligheder. Du bliver inviteret på rejser rundt om i verden på 5-stjernede hoteller, og hver gang må du invitere din mand eller veninde med. Og her skal I lytte på min kollega, min coach, Marlene Bäckström, som nu skal fortælle jer om hendes arbejde i Forever. Hej, jag heter Marlene Bäckström och jag är Safir Manager i Forever. 2002 då blev jag en egen business owner. Jag var då fulltid arbetande lärare. Jag la ner ungefär 10 timmar i veckan på att ta kontakt med människor, rekommendera Forevers produkter och rekommendera Forevers affärsmöjlighet. Redan efter ett halvår så hade jag samma lön som Forever Business Owner som lärare per månad. Så 2005, sedan dess, har jag arbetat enbart med Forever. Vad har då Forever gett mig? Ja, Forever har gett mig framförallt frihet. Frihet att styra min egen tid. Att bestämma när jag vill jobba, hur jag vill jobba och med vem jag vill arbeta. Forever har gett mig en extremt bra ekonomi. Så idag har jag ett AA-rankat aktiebolag. Och Forever har även att kunna styra sin egna tid när man är hemma med sina barn är ovärderligt. Forever har också gett mig att kunna resa runt i världen. Jag har varit i Bahamas, Hawaii, Mexiko. Och just nu så ska jag åka till Singapore. Forever har också gett mig extremt mycket personlig utveckling. Något som jag kanske inte ens skulle kunna göra. Kan jag göra idag? Jag funderar på. Just nu är Forever inne i en stark expansionsfas. Och vi söker dig som vill ha en förändring. Kanske vill du ha extra inkomst, mer personlig utveckling. Eller vill du ha en helt ny karriär? Är du positiv? Då räcker det. Så den som har skickat dig bilden, ta kontakt med henne. Och det är så att just nu i Danmark så expanderar vi kraftigt. Så var nyfiken. Jag tror dig. Ja, det handler også om at forstå kraften i dupliceringen. Første gang man ser denne, så tænker man, herregud, jeg kender jo ikke 20 personer, som ved det her. Men jeg skal vise dig et eksempel på, hvordan det kan gå til. Du sender måske det her link til dem, og blot 3 personer vil arbejde sammen med dig. Og de her 3 personer finder også 3 personer, som vil det samme som dig. Og nu er I 9 personer i teamet. De her 9 personer finder også 3. Og nu er I 27 personer. Og de 27 personer gør det samme. Og nu har du et stort team på 81 personer. Og det startede med, at du kendte 3 personer. Hvis 81 personer har 20 kunder, som omsætter for 4 CC om måneden, CC er vores internationale valuta, så bliver der om måneden 324 CC, og 1 CC er ca. 2.000 kroner. Så tager du 2.000 og ganger med 324, så har I 648.000. Og så bliver din bonus på ca. 10% af det
Så nu har du en bonus på 64.800 om måneden. Så ser du muligheden. Mange er entreprenører og vil gerne starte et firma. Men at starte et traditionelt firma er der ofte mange startomkostninger ved. Og her er det helt risikofrit og meget lave omkostninger. Det eneste du behøver er en mobil og internetopkobling. I et traditionelt firma, så har du butikskæden, butikslejen. Og her har du en tøjbutik, hvor der ikke kommer nogen kunder, så skal du stadig betale for lejen. Her arbejder du mobilt. Du har dit job på computeren. I Forever arbejder du mobilt via computeren. I et almindeligt firma skal du betale løn til de ansatte. Men det, som er det gode ved Forever, er, at det er dig, som lærer dine kolleger op, men det er Forever, som udbetaler lønnen. I Forever har du ikke nogen ansatte, som du skal udbetale løn til. Det er Forever, som betaler dine teamkolleger, ikke dig. Der er normalt en stor lagerbeholdning ved en almindelig forretning, men her skal du have en lav beholdning. Og overskuddet i et almindeligt firma kommer normalt først efter nogle år, og her får du gevinsten med det samme. Og du skal tage mange egne beslutninger som markedsføring, salg og prissætning osv. Men her får du det hele ved hjælp af vores unikke uddannelsesprogram. Så hvad drømmer du om, efter du har set den her video? Bedre helse, bedre indkomst, større pensionsopsparing, måske en ny bolig, personlig udvikling eller en ny karriere, økonomisk uafhængighed. Her vil vi også fortælle om vores unikke uddannelsesprogram, præcis som jeg har nævnt tidligere. Så vil du få hjælp af din vejleder, eller den, som har budt dig ind til den her video. Og det er din vejleder, som hjælper dig med at få dine første kunder, og også med at holde sådan en her forretningspræsentation for dem, som du tænker vil arbejde sammen med dig. Vi holder webinarer mindst 2 gange om ugen, og det, som er godt med webinarer, er, at du kan lytte hvor som helst. Vi har kompetenceudvikling, og den skal du absolut lytte med på. Det er cirka hver 6. uge, og hvor du hurtigt vil komme til at føle dig tryg. Og vi har det virkelig sjovt på jobbet. Og Forever-kontoret med cirka 50 personer, som jeg har fortalt om, de arrangerer nogle virkelig spændende og sjove fester og arrangementer, hvor de ruller den røde løber ud. Her ser I vores sidste tur i Göteborg, hvor vi var op og få inspiration fra store forelæsere. Hele 3 gange om året arrangerer Forever store events for os, med alt betalt. Hotel og middag, fest og spændende forelæsere. Her i Göteborg var Forevers produktudvikler Steve Hatchett fra USA, som fortalte om nye produktlanceringer. Og igen til juni skal vi til sommerfest igen i Göteborg, hvor vi skal en hel weekend være sammen en masse glade mennesker med alt betalt. Hotelovernatninger og middag og fest og endnu flere forelæsninger. Så hvis vi skal opsummere, så er det et meget enkelt system. Du anvender produkterne og bliver din egen bedste kunde. Og hvis du vil, så deler du forretningsmuligheden og bliver vejleder. Og du hjælper andre med at få fremgang, og du udvikles til leder. Så vil du have en ekstra indkomst eller en ny karriere, her bliver du business owner uden økonomisk risiko. Det er et utroligt godt og afprøvet forretningskoncept, og der findes ingen, som kan slå mig over fingrene og sige, at det ikke kan lykkes. Vi har en enormt god support og vejledning, som hjælper med, at det lykkes. Så hvad sker der nu? Jo, sikkert så har du ligesom jeg, efter jeg lyttede på forretningspræsentationen første gang, rigtig mange spørgsmål. Jeg havde en skøn fornemmelse med en mulighed for at kunne gøre en forskel. Og mit største hvorfor er, at jeg gerne vil have mere tid sammen med min familie. Få mere ud af livet ved at kunne rejse og også at kunne bestemme over min egen tid. Så funder lidt på, hvad du har fået ud af det i dag, og skriv dine spørgsmål ned. Er du usikker på noget, så må du helt enkelt få styr på dine spørgsmål,
for at finde ud af, om det her er noget for dig. Og så booker du et planlægningsmøde med den, som har sendt dig denne video, eller budt dig ind til det her. Og siger du ja til Forever, så laver vi en plan for, hvordan du kan nå dine mål ud fra dit hvorfor og ved at tage action. Så du er velkommen til at forevige dine drømme ved at anbefale produkter og anbefale forretningsmuligheden. Jeg vil slutte med 2 citater af Richard Branson, for det er ikke sikkert, at du kan alt, når du skal i gang med det her, men resten, det lærer du dig. Og som jeg sagde i starten, er vi ved at bygge et stort team op her i Danmark. Og sig ja til det, for hvis ikke du gør det, så hjælper du sikkert den anden med at bygge deres drøm. Så med det vil jeg sige tusind tak, fordi du lyttede til præsentationen, og vi ser frem til at høre fra dig. Welcome to Britain's Got Talent. Thank you. What's your name, sir? My name's Isaac Waddington. And how old are you, Isaac? I'm 15. 15. So lucky. I'm Isaac Waddington, I'm 15, and I'm going to play and sing the piano. That was wrong. I live at home with my dad, my mum, my brother and my sister. My little brother Jack, me and him are really, really close because we both love music.